Min mor døbte mig David, og jeg er indlagt på det her nervesanatorium. Eller sådan noget i den stil. Kommer det? Hvor er det skønt at se dig. Så stille. Altså, vi har jo lige flyttet lidt rundt på værelserne, efter du er flyttet, kan man sige. Vi er gået ind i det der værelse med den skønne udsigt, og har lavet sådan et rum specielt til Fabi, hvor han kan sådan hygge sig lidt med sine egne ting. Hvordan er det egentlig, det er her på stedet med det der værelse? Jamen, er det lækkert? Ej, jeg tænker, med den indretning, der er her, så er det nok ikke særlig lækkert, for det er noget fantasiløst, ikke? Kæft, hvor er gangen lang. Jeg er dybt forkælet. Og virkelig slet ikke noget selv. Ikke andet end det modsatte i hvert fald. Det kan føle mig helt tom. Jeg kan ikke lide det. Lidt som en punkteret ballon. Den trusser. Så du ikke bliver stukket af myggene?